Sammen, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver noget magisk med bare de her ting. Den her. Det, og alle de her små skrueragtige ting. Så du tager den ned. Den her. Den vil jeg tage ned i den her. Nu kan I se, at jeg kan ikke få den igennem her. Det er et problem. Jeg kan ikke få den igennem. Så nu vil jeg tage sådan her. Den her. Så vil jeg tage den her op. Jeg skal lige hurtigt finde, hvordan man lukker den, fordi det er jeg ikke så god til. Kan I se, nu den lukker. Klar. Bum! Jeg har stikket den igennem mønten. Bum! Igennem mønten. Bum! Igennem mønten. Og bum! Igennem mønten. Bum! Igennem mønten. Og igennem mønten. Og til allersidst igennem mønten. Og nu vil jeg tage dem alle sammen ud hurtigt, for at vise jer, at jeg ikke har snydt. Se, den er gået lige igennem.